Hej YouTube og velkommen til denne episode af Single Player Survival. I denne episode skal vi ikke lyde som en, der kommenterer en trailer på en film. Men jeg vil have gravet kælderen ud her, hvor vi skal have en enchanting-rummet. Så overvejede jeg lidt, om vi skulle i Nether. Så skal vi i hvert fald have lavet en kofarm, fordi vi har brug for en hel masse læder. Så ja, jeg vil speede op, mens jeg graver det her ud. Og vi fik fyldt det her rum, eller vi fik tømt det her rum. Jeg tænker, vi skal have noget trægulv. Det her dark oak havde jeg overvejet, fordi det er meget hyggeligt og varmt. Så ja, jeg kommer tilbage, når jeg har fyldt gulvet ud med dark oak. Og det er sådan, man fylder gulvet ud. Så skal vi selvfølgelig også have lavet nogle væg. Og der tror jeg, vi går efter cobblestone looket. Fordi cobblestone, det er bare sexy. Eller det er i hvert fald, det minder i hvert fald meget om kælder. Så ja. Igen kommer det til at gå lidt smule hurtigt. Ligesom i seng i går. Ja. Fået det til at ligne en kælder. Så mangler vi bare at have fået lavet en hel masse chest og sat herned, og alt muligt andet godt, så vi skal have sat herned. Men det bliver til en anden episode. Denne episode skal vi ned i Nether og have explored lidt, fordi trænger vi til. Vi har ikke fundet noget Nether Fortress. Jeg har ikke noget glowstone eller noget. Længe til vi nåede, det var hertil. Så ja. Jeg kommer tilbage, når jeg kommer lidt længere ned i Nether. Så. Og så miner vi lige lidt glowstone. Det tror jeg også, vi skal til at lyse kælderen op med. Altså glowstone. Måske noget redstone lamp. Ved ikke. Finder ud af. Jeg kan høre gast. Det er sgu ikke særlig godt. Så. Ja. Jeg kommer tilbage. Hvis jeg kommer tilbage. Okay, YouTube. Jeg var ved at dø. Ja. Jeg ville lave den her trappe.
ned til det her fortress. Jeg faldt ned. Røde skeleton prøvede at dræbe mig. Jeg overlevede. Blaze dernede. Prøvede at skyde mig ihjel. Jeg overlevede selvfølgelig. Og ja. Jeg tror lige. Ja. Men så fandt jeg herned den her fortress. Jeg tror ikke jeg kan finde den op igen. Men den tid, den sår. Så vi kommer herned. Så skal vi have udforsket den er magiske fortress. Hvis vi er heldige, så får vi måske i Wither Skeleton Skull. Okay, den her skal vi ikke tæt på, i hvert fald. Her Wither Skeleton. En lille tøs, hva'? Sådan der. What? Okay. Så måske jeg har haft en bow. Jeg dør. Fik ikke den der, fordi jeg er fuldt inventory. Ups, løb. Okay. Så kan de komme herned, hvis de vil have mig. Skal jeg komme til dem og dø. Der er det intenst. Can you feel the intensity? Sådan der. Så skal vi have lavet tape det her. Nej. MLG Pro. Ja, dø. Fuck. Ja, det er meget godt det her. Det vigtigste er bare, at de ikke kan flyve op af. Den her ej for satan. Ja. Ups. Fuck. Jeg skal det. Ja, det her går ikke så godt lige nu. This is tense. Nej. Okay. Jeg gemmer mig som en lille tøs. Ja. Jeg gider bare ikke dø. Så har jeg mine koordinater, hvis nu det går helt galt. Jeg skyder mig lige om det. Nej, det var dumt. De kan jo flyve for fuck's sake. Den der tager jeg. Og så går jeg væk derfra. Meget fint. Og jeg glemte at skrive koordinaterne til portalen. Så det bliver det meget godt. Det ville være dejligt, hvis vi kunne... der er noget vej. Noget weed. Smoke weed every day. Eller wart, som det jo hedder. Nu brugte jeg det på det. Ja, perfekt. Men ja, jeg prøver at overleve. Uden mad. Overleve vejen op. Der er en chest. Vigtig viden, vigtig info. Ikke noget værd. Måske skulle jeg have taget den der sted der, men glem det. Ja, jeg kommer tilbage. A few moments later. Og jeg fandt her tilbage uden at dø.
og uden at løbe. Ja, nu skal jeg bare væk fra den der zombie her. Og sove. Så skal vi se, en chicken farm går. 6 chicken. Så har vi fundet nogle blaze rods, som vi kan komme til at bruge til en del. Okay, vi kan ikke bruge det til en skid. Vi kan bruge det til det her. En brewing stand. Og til det skal vi have lagt det her i. Men til det skal vi også bruge en farm. Min lille wheat farm. Ja. Men det var det for denne episode. Håber I kunne lide at se med. Håber I ser med næste episode. Og håber I kan huske alt det, som jeg plejer at sige. Fordi jeg gider ikke sige det. Hej.